Hej, det er Tim fra CashWorks.dk. I dag vil jeg gennemgå nesting i SolidWorks via et program, der hedder NestingWorks. Det er en add-in til SolidWorks, og den er udviklet af de samme, som laver CamWorks, som igen er de samme, som leverer SolidWorks CAM. Lad os prøve at kigge lidt på, hvad det er, vi skal se på i dag, og så lad os lave noget live demo også. Lad os forestille os, at vi har en relativt simpel assembly, som er bygget op af nogle pladedele, som vi ønsker at næste til vores vandskærer, eller laserskærer, eller plasmaskærer, eller hvad vi nu har. Det kunne også være, at vi bare vil fræse dem ud på en CNC-router, hvor vi ligesom har en plade og fræser det hele ud fra. Underordnet, vi har det samme formål, at det er at få pladerdelene næstet, så de fylder mindst muligt, så vi får mest muligt ud af vores plade. Med NestingWorks er det en relativt simpel opgave at lave et nesting-projekt. Man tager simpelthen og indlæser en assembly eller en mappe, tager alle filerne og angiver, hvordan man vil vende parterne. Man tilføjer de plader, man vil bruge, og så trykker man på Preview og OK. Og så har man faktisk næstet sin assembly i et resultat, som kunne være ligesom det her. Hvis ikke man vil bearbejde delene via SolidWorks CAM eller CamWorks, jamen så kan man tage det samme billede, som vi har på skærmen, og eksportere som en DXF-fil i stedet for, og så kan man bruge det over sit nesting software. Men lad os prøve at kigge på en live demo og se, hvor let det egentlig er at lave de her nestede dele. Jeg sidder i SolidWorks 2021, og add-ins, der har vi nederst her, en NestingWorks. Jeg åbner den bil, vi havde på PowerPoint, og gennemgår helt fra bunden af, hvordan man laver et NEST-projekt. Vi har nogle forskellige muligheder. Vi har nogle settings, hvor vi kan tilføje vores standardplader, og nogle indstillinger, som vi altid bruger. Det kunne være, hvor mange vi altid genererer som standard, osv. osv. Alt det her det kommer jeg ind på i selve interfacet i stedet for. Nogle gange er vi nødt til at guide systemet for at udfolde en plade, men for det meste der klarer systemet det fuldstændig af sig selv, så vi kan tage SolidWorks sheetmetal-filer, hvor vi har en flat pattern, og så folder vi automatisk ud. Det kunne også være en vinkel i form af en step eller en sat-fil, som vi indlæser og udfolder direkte i SolidWorks. Så det behøver ikke at være SolidWorks-filer med sheetmetal-features i det hele taget. Den her den er opbygget af helt flade extrudes, og det fungerer ganske fint. Den normale fremgangsmåde er, at man trykker på Create Next Job. Create Next Job vil så vise, hvor mange forskellige parter vi har, og vi kan se preview af dem. Og i det her tilfælde, der vil jeg have dem alle sammen næstet, så jeg vælger bare det hele og siger Add. Når jeg trykker OK, så bliver det hele valideret, og vi bygger faktisk en assembly i baggrund, hvor det hele bliver lagt ud. Lidt mere flat, om man vil. Og når det er gjort, jamen så er systemet egentlig klar til, at vi kigger på og konfigurerer. Lige nu kan jeg se, at jeg har min racecar, og den har jeg én gang. Jeg kan også se alle mine forskellige komponenter hernede af, og når jeg markerer en komponent i listen herovre, så bliver den highlightet over i grafikken. Jeg ved, at en af dem her faktisk vender forkert, og vi kan se, at pilen peger den gale retning. Hvis jeg gerne vil vende emnet om, jamen så markerer jeg bare overfladen, og så får jeg den rigtige profil. Og det er måden, man gør det på herindefra. Der kan man justere den face, vi har til at pege op af, uden de helt store problemer. Som udgangspunkt, der tager man altid den flade, der har det største areal og ligger opad. Så det vil sige, at hvis du havde en plade, der var skrå i siderne, jamen så vil den side, der var størst, være den, der facer op, fordi det er formentlig den, du gerne vil skære på din laser. Vi kan se pladetykkelsen på alle komponenterne hernede af, og alle sammen her er 3 mm. Vi kan også se quantity, hvor mange vi bruger de forskellige komponenter. Dem her har vi 12 af. 4 eller 3 gange 4 må det jo være. Så vi kan se, hvor mange vi skal bruge af hver komponent også. Vi får også et par preview, når vi har markeret noget,
så vi kan genkende, hvad det er for noget, vi har markeret, men vi kan stadigvæk se det inde i grafikken også. På nogle emner er det vigtigt, hvordan pladerne vender, og der kan man vælge grain direction og sige, at det er i forhold til texture. Så det vil sige, hvis vi har lagt i det her tilfælde en træoverflade på, jamen så er den retning, som årene de ligger, det er den måde, de bliver næstet på pladen. Og det samme gør sig gældende for sheetmetal selvfølgelig, hvis det er, at man har en grain direction, en appearance tilføjet til sine emner, jamen så læser vi den og lægger pladen, eller emnet på pladen, ud fra det. Lidt længere nede, der har vi rotation angle. Og for de her emner kan det godt være, at det giver mening at give dem lidt mere spillerum. Hvis det for eksempel var skab, vi var ved at næste, så var 90 graders rotation sikkert meget fin. Det betyder egentlig bare, at man roterer på 0, 90, 180 og 270 grader. Hvis man gerne vil have en lidt finere næstning, jamen så kan man måske sætte den til 45 grader. Og så får vi jo så nogle flere forsøg på at lægge et emne på en plade, inden at vi bestemmer os for det. Man kan også sætte den helt ned på 1, og det vil så sige, at for hver eneste grad, så prøver vi at justere vores pattern på vores plade, og det kommer til at tage noget længere tid selvfølgelig, men vi får absolut den bedste løsning ud fra det. I det her tilfælde lader vi den stå på 45 grader og lader den næste med det. Vi kunne også definere en part angle list, og det vil sige, at vi tilføjer nogle helt specifikke vinkler, vi gerne vil prøve med. Så her der får den lov til at prøve for hver 45 grader, hernede der får den kun lov at prøve på 45 og 90 grader. Så det er igen en måde, man kan kontrollere sit næst på. Udover de indstillinger, så kan vi faktisk se part size herinde, hvor stor en pladedel den er. Så den her den i kvadrat, vil den tage 47 gange 64 mm plade. Og det er klart, at med True Shape Nest, så får vi jo et noget finere, fordi vi kan lægge dem her noget tættere på hinanden. Så det er kun til orientering, at det er her. På næste side, der kan vi gå ind og tilføje et sheet, altså en plade, vi gerne vil skære det her ud fra. Og den læser automatisk de indstillinger, der er. Så herinde der kan jeg se, at den står allerede til 3 mm, og det er fordi, vi ind på vores part thickness tabel har 3 mm. Hvis jeg tilføjer eller ændrer den her til 15, bare for at gøre det, så har jeg overridet en pladetype, så det kan jeg nemlig også gøre. Men når jeg så går ind på mit sheet data, så kan jeg så tilføje en plade, og der har jeg masser af forskellige muligheder. Jeg kan tilføje custom DXF eller en sketch. Så i det her tilfælde der tager vi en custom og siger, at vi har 750x750 plade. Og tilføjer et sheet. Og så læg mærke til, hvad der sker med thickness op. Nu tilføjer jeg sheet, og så springer den automatisk videre til 15 mm, fordi at 15 mm er også en tykkelse, jeg har. Så vores sheet data, den hjælper os med at få lagt de rigtige sheets ind på vores nesting job herinde. Jeg må hellere sætte den tilbage til 3 mm igen. Nu har jeg så defineret, at jeg har et custom sheet. Jeg ved ikke, om det er stort nok, så derfor lægger jeg det, der hedder en sheet forecaster på. Så i stedet for at tilføje 10 sheets, jamen så tilføjer jeg et, og så lader jeg systemet selv beregne, hvor mange sheets jeg egentlig skal bruge for at lave det her. Det kunne også være den omvendte verden, at jeg ved, at jeg har præcis et sheet, og hvor mange kan jeg så få på det? Jamen så kan jeg fjerne sheet forecaster, og så lader systemet give mig alt det, den kan på et sheet. Så de to muligheder findes der herinde. Multi-head option er egentlig til styring af maskiner, hvor vi har flere end et hoved til at skære med. Og det vil jeg egentlig ikke komme ind på i det her tilfælde, men mulighederne findes sig. Vi har forskellige maskiner, og man kan tilføje dem, man har behov for, og vi kan lægge de hoveder på, vi har lyst til. Og vi kan definere distancen mellem hovederne, hvis det er det, vi har behov for. Men alt det springer jeg over i det her tilfælde. Under options har jeg mulighed for at styre alle parametre vedrørende selve næstjobbet. Part-to-part distance er, hvor langt der er imellem emnerne. Part-to-sheet distance er, hvor langt der er fra kanten og ind til emnet. Og der kan vi enten køre med fast eller variabel distance. For nemheds skyld, så kører jeg bare part-to-sheet distance med en fast distance.
hvis mit næstjob indeholdt forskellige tykkelser af, plader, det kunne være for eksempel, hvis jeg skulle lave en masse beslag i aluminium, som varierede fra 8 til 12 mm, og jeg gerne ville næste det hele på en plade, der var 12, og så ellers bare høste bagsiderne og sætte tykkelserne bagefter, jamen, så kunne jeg gøre det herinde. Så jamen, jeg ignorerer part tykkelsen, så vil jeg gerne have alignet alle part overfladerne med toppen af pladen, fordi så får jeg sat alle højderne, som jeg har behov for. Igen, den ignorerer jeg herinde fra. Vi har mulighed for at lave remnants, det vil sige, at vi kan gå ind og lave restplader. Når jeg har skåret det her fra min plade, jamen så har jeg selvfølgelig en rest, som jeg kan lægge på lager og genbruge næste gang. Og der har vi nogle forskellige varianter af remnant. Vi har rectangular, hvor vi bare friskærer den. Vi har true shape, hvor vi beholder alt det, som vi skærer fra. Vi har stepped, som giver os en sådan lidt trappeformet udskæring, lige linjer, kan man kalde det. Og clean cut er egentlig også bare en lige streg. Rectangular er nok den mest almindelige i det her tilfælde. Og vi kan gå ind og lave separat remnant assembly, det vil sige, at vi laver en plade, som vi lægger på lager. Den kunne vi så have brugt herinde. I stedet for en SolidWorks, hvor vi så kunne åbne en part eller en assembly. Så alle de muligheder findes der herinde. For hver eneste forskellige konfiguration, jeg laver, der kan jeg lave en separat assembly. For eksempel, hvis det havde været forskellige ståltyper eller tykkelser, jamen så kan jeg lave en assembly for hver materiale og tykkelse. For det meste er det rarest at have dem i en assembly, så man laver en assembly med en masse konfigurationer i stedet for. Og vi har også mulighed for at lave en DXF-fil ud af det, vi næster herinde fra. Men det er egentlig alle de indstillinger, der er, som man definerer sin part data, tilføjer et sheet, angiver part to part og part to sheet distance, og trykker på Preview Nest. Preview Nest åbner op og viser os, hvordan Nest jobbet ser ud, og der kan jeg så highlighte de forskellige filer hernede af, og se, de bliver markeret med tyk tekst herude, eller tyk linjer. Og på den måde kan jeg ligesom validere, at det hele det ser rigtigt ud. Jeg kan også vælge at trykke på Show Summary, som åbner en rapport, hvor jeg kan se, at jeg har ønsket 1, 4 og 12 osv., og jeg kan se, at det er dem, jeg har fået, så jeg har ikke nogen plader, der ikke kunne være her på. Hvis nu at man forestiller sig, at der ikke var plads på arket herinde. Lad mig fjerne det her sheet igen og tilføje et, der er lidt mindre. Når jeg så previewer, det var stadigvæk stort nok det her. Jeg prøver at gå lidt længere ned. Det er bare for at vise, at vi rent faktisk kan styre det her. Så nu slår jeg sheet forecast derfra, og så tilføjer jeg det der. Det er i hvert fald for lille. Så får jeg faktisk at vide, at nogle parter kan ikke næstes. Og det er formentlig fordi, at de er noget for store til det her sheet, jeg har lagt på. Så jeg kan sige OK, og så får jeg det her, og det er selvfølgelig på ingen måde nok, så jeg går tilbage igen og fjerner det sheet, der ikke duede, og tilføjer et sheet, der rent faktisk duer. Så lad os sige 1000 gange 1000. Og så kan vi preview næstet igen. Nu er der i hvert fald plads til at have det hele herinde på. Og nu kan jeg faktisk se, at jeg har virkelig meget plads til at lave mit næst. Så nu kunne det måske være interessant at tilføje nogle flere emner herpå. Altså i stedet for at lave én bil, så vil jeg måske gerne lave nogle flere. Så jeg canceler lige ud af den her dialog og går tilbage til mit part data. Herinde der har jeg min racecar, og hvis jeg i stedet for at lave én, måske vi prøver at lave fem, så opdaterer alle stykker antallene hele vejen ned. Jeg kunne også opdatere individuelt selvfølgelig, men nu har jeg til at lave fem biler. Så nu kan jeg trykke Preview Nest igen. Nu var der to parter, der ikke kunne være her, og det kunne være fordi, jeg måske kører med et enkelt ark og kun et enkelt ark. Så hvis jeg går ind og siger Sheet Data Forecast,
så skulle det hele meget gerne være herinde. Så i stedet for at få et ark, så skal jeg nu bruge to ark. Så det er min første nest og mit andet nest. Nu har jeg flere forskellige muligheder. Jeg kan vælge at gemme min remnants som DXF, eller jeg kan gemme mit næste layout som DXF. Under næste layout, der kan jeg gå ind under options og definere nogle forskellige parametre, som måske er relevante for en ekstern laserskæring. Vi vil måske gerne have vores sheet vist på et lag, der hedder sheet med en farve. Part profile med layname cut med den her farve. Form geometry, hvis nu det var, man havde punch på sit emne, jamen så kan man tilføje dem. Man kunne lægge bukkelinjer, markeringer og alt muligt andet herinde. Jeg kunne også tilføje et quantity til part ID, og det betyder faktisk, at hver eneste pladedel herinde har et navn, som vi kan tilføje, og så kan vi tilføje stykkeantallet, så vi kan se, om det er nummer 1, 2, 3 eller 4 osv. Så den her, den kan vi gemme den DXF-fil og åbne og bruge i et andet system. I vores tilfælde vil jeg bare vælge at lave en nested assembly, så jeg trykker på generate nested assembly, og så går SolidWorks og Nestingworks i gang med at lave en assembly, der indeholder to ark, eller to konfigurationer, et for hver ark, jeg skal bruge for at lave den her, eller de her fem biler ud af mit træ. Det tager lige et øjeblik, inden den har beregnet det hele og lagt alle pladedelene ud og oprettet en SolidWorks assembly med forskellige konfigurationer. Den prompter også, at der er et resultat, vi kan få lov til at se. Jeg kan vælge OK, og så kan jeg se, hvad jeg har behov for, og mit ønskede, eller hvad jeg har ønsket, og hvad jeg rent faktisk har fået, må jeg hellere sige. Så her der kan jeg sammenligne linje for linje, om alt er OK, og alt ser fint ud. Det giver os en assembly, som ser således ud, med to layouts. Det første layout og layout nummer 2. Og herfra er det så enten at finde ud af, om man vil bearbejde delene med SolidWorks CAM eller CAMworks, eller om man vil køre det ud til en laser og programmere det på en laserprogrammeringsstation i stedet for. Men det her er en gennemgang af SolidWorks Nestingworks eller CAMworks Nestingworks. Og en enkelt detalje, jeg vil tilføje, det er, at jeg kan jo selvfølgelig gå ind og ændre på en part, og den vil så stadigvæk slå igennem. Så hvis jeg tager det her emne og åbner, jamen så er det jo et emne, vi kender, så jeg kan godt gå ind og lave et cutout. Bare for at gøre det. Og når jeg så går tilbage til min assembly, jamen så er det selvfølgelig slået igennem herinde, så jeg vil gerne rebuilde, og så kan jeg se, at det hul er tilføjet alle emner herinde fra. Så det er fuld parametrisk og fuld associativ. Hvis du vil høre mere om Nestingworks til SolidWorks, så tag fat i mig, og så skal jeg nok svare på alle de spørgsmål, I måtte have. Det er også mere end perfekt, hvis I kan sende mig nogle filer, jeg kan prøve næste for jer, så I ligesom kan blive overbevist. Jeg kan også sørge for, at I får en 30-dages prøveversion af softwaren, så I selv kan afprøve det i jeres virksomhed. Og den gode nyhed er, at det her det er et nærmest uhyrt billigt stykke software, så slå endelig til. Det var alt, hvad jeg havde at vise i dag. Jeg vil sige tak, fordi I kiggede med. På gensyn.